Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag der vil jeg lave en Q&A, hvilket jeg faktisk sjovt nok aldrig nogensinde har lavet på den her kanal, eller nogensinde faktisk. Jeg laver sådan mest vlogs, gymnastikvideoer og sådan nogle, gør det klar med mig og sådan noget. Jeg er altså hoppet ind her på Instagram, og så har jeg spurgt jer, om I vil stille nogle spørgsmål, som jeg så kunne bruge til den her video. Okay, så jeg tænker bare, at vi skal begynde. Jeg har lige en telefon hernede, som jeg læser spørgsmålene fra. Okay, så første spørgsmål, det er egentlig ikke et spørgsmål, men der er en, der har skrevet halløj. Hej. Næste spørgsmål. Hvem er en Y-person at være sammen med? Det er et ret svært spørgsmål. Jeg tror... Altså, jeg elsker at være sammen med Selma, som er mine to bedste veninder, og så elsker jeg også at være sammen med dig, Silja. Silja, det er hende, der har skrevet det her spørgsmål, by the way. Jeg elsker at være sammen med en masse af pigerne fra mit gymnastikhold, og mine venner og min familie. Det er ret svært for mig lige at pege en person ud, som er min yndlingsperson at være sammen med. Næste spørgsmål. Hej Smukke, har du et crush, flirt eller kæreste, lige det jeg kunne finde på. Jeg har et lille crush, men ikke noget voldsomt, men jeg har ikke nogen flirt eller kæreste. Næste spørgsmål. Hvor gammel er du? Jeg har fødselsdag den 10. februar. Næste spørgsmål. Sig en af dine hemmeligheder. Jeg har jo hemmeligheder, men jeg tror ikke, jeg har den største hemmelighed, som jeg har lyst til at sige. Men jeg har engang stjålet et stykke tyggegummi fra min mors taske. Det var 6. Cirka eller sådan noget. Ja. Hvad er din yndlingsfarve? Jeg tror lige for tiden må det nok være beige eller navy blue. Vil du følge mig? Ja, jeg vil gerne følge dig. Jeg skulle gerne have gjort det nu, på det tidspunkt, hvor jeg filmer videoen. Jeg er også gymnast. Fedt. Hvor lang tid har du gået til gymnastik? Jeg har gået til gymnastik i 4 år, men så tror jeg omkring 6 år har jeg sådan lavet værmøller og sådan noget, fordi jeg har også sådan, før jeg startede til gymnastik, så har jeg også lavet gymnastik, som jeg har faktisk været overraskende god til at stå på hovedet, da jeg var 4 eller sådan noget. Hvordan har du det med Sigge Martinus Pedersen? Jeg har det virkelig godt med hende. Hun er helt klart en af mine bedste veninder. Jeg elsker hende virkelig meget. Og hun er fucking god til det. Jeg er stor fan af dig. Jeg elsker dig seriøst. Jeg elsker seriøst dig så. Mange tak. Jeg er virkelig glad for at høre. Jeg elsker dig. Elsker du også mig, så ven? Ja, selvfølgelig elsker jeg dig, Victoria. Vi er veninder, hvis I skulle spørge. Sig den pinligste ting, som du selv har gjort en gang. Ja, jeg har så gjort ret mange pinlige ting. Men jeg tror, en af de værste, det må nok have været et tidspunkt, hvor at, min mor og morfar, eller jeg skulle op til min mor og morfar, og så sker det så det, at de henter mig ud på parkeringspladsen. De har sådan en mørkeblå bil. Og så vil jeg ligesom gå ind i bilen, fordi vi ligesom skal hjem til dem. Og så går jeg så ind i den forkerte bil, fordi den anden mørkeblå bil. Så går jeg så ind i den, og så sætter jeg mig ligesom bare ind i bilen og spænder selen. Og så siger jeg et eller andet, hej morfar, eller et eller andet. Og så er der bare sådan en eller anden ung dreng, der var sådan, hvad er du? Og jeg var sådan... Næste spørgsmål. Hvad er din yndlingsfarve? Som sagt, så er det beige og navy blue. Hvad er din livret? Jeg tror, det er sushi eller nachos. Taylor Swift-sang har været Swift i 6 år. Jeg tror, min yndlings Taylor Swift-sang lige for tiden, det er nok Nobody No Crime, Florida og But Daddy I Love Him. Outfit today. Ja, klokken er så 9 lige nu, så det er ikke fordi jeg har det vildeste tøj på. Jeg har natbukser på fra, I don't know, og top, der er sådan åben på ryggen fra Shein. Sorte eller hvide sokker? Jeg har ikke sokker på lige nu, men jeg vil foretrække hvide sokker, selvom jeg gerne har flest sorte. Kan du få tungen op til næsen? Jeg kan prøve. Nej, det kan jeg ikke. Kan jeg få tungen ned på hagen? Det kan jeg også lige prøve. Sådan nogenlunde-agtigt. Det er lidt nasty, det her. Hvad laver du i din fritid? Jeg går til gymnastik. Jeg er sammen med mine venner. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg ellers laver. Y-brand. Det er jo sådan lidt svært, fordi hvis det skal være sådan i tøjmærke, eller tøjbrand, så er det nok Shein. Hvilket jeg tror, der ikke er særlig mange, der vil synes om. Men ja, og hvis det er sådan produkter, så tror jeg ikke, det er Sol de Janeiro. Yeah.
Og hvis det er sko, så tror jeg, det er New Balance eller Adidas, tænker jeg. Ja. Makeup eller skincare? Hvis jeg skulle vælge en, så tror jeg, jeg vil vælge makeup. Hvor lang tid har du dyrket gymnastik? Som jeg sagde før, jeg har gået til gymnastik i 4 år, men har dyrket gymnastik i måske 8 år. Men det er fordi, hvis man tænker sådan på, at jeg har øvet mig rigtig meget i at stå på hovedet, så hvis man tager det med, så cirka 8 år. Hvad putter du i dit hår? Det seriøst det flotteste hår nogensinde. Mange tak. Jeg børster egentlig bare mit hår. Og så plejer jeg enten at bruge Batiste, jeg ved sgu ikke lige, hvad du taler det, tørshampoo. Og så plejer jeg så at bruge den her Volume Booster Spray, som jeg altså også viste tidligere her i min Get Ready With Me. Og efter jeg har været i bad, så bruger jeg altså denne her Gliss balsam spray, hvis jeg lige kan lade være med at vælte alting nu. Og nogle gange, hvis jeg magter det, så bruger jeg også den her Jisoo hårolie. Har du nogensinde brækket eller forstuet noget? Jeg har forstuet noget. Skal vi tænke? 3 gange, hvis jeg husker rigtigt. Jeg har forstuet min fod, hvor jeg hoppede ned fra en bænk, og så ville jeg hoppe ned. Jeg ville ligesom hoppe ned. Sådan her. Agtigt. Hvis ikke jeg mener. Og så valgte jeg så åbenbart at lade være med at hoppe ud af. Så jeg hoppede direkte op i luften, og så hamrede jeg min fod sådan tilbage på bænken. Ja, så forstod jeg den så. Og så har jeg forstået min fod, hvor jeg gik med krykker, eller krykke. Hvordan var det måske? Jo, det var fordi jeg ville lave aerial på græs, og så formåede jeg så at vrikke om, da jeg løb, men så lavede jeg den så alligevel, og så vrikkede jeg om igen, da jeg havde lavet den. Det var ikke så godt. Så jeg forstod mine fingre en gang, hvor det var til gymnastik med sådan en easy flik. Så var den så sådan sat lidt forkert, så den rullede sådan, og så røg mine fingre ligesom ned sådan her-agtigt. Sådan der, og så røg easy-flikken oven i mig bagefter. Jo, jeg har faktisk også forstået min lillefinger en gang på en armgang, hvor jeg ville simpelthen se, om jeg kunne hoppe sådan til 5'eren, til sådan 5'er armgang. Eller nummer 5 armgang, ja, you know. Og så var det så kun min lillefinger, der fik fat, og så var den sådan ligesom presset helt bagud. Og så faldt jeg til ned på maven, ned på noget sten. Det gjorde lidt ondt, kan man sige. Har du nogensinde overvejet at stoppe gymnastik? Nej, jeg har ikke overvejet at stoppe helt. Men der har jo været en gang, hvor jeg har gået et sted, hvor der bare var ingen, jeg klikkede med. Der stoppede jeg så på det hold, men så begyndte jeg så på et andet hold. Men nej, jeg husker ikke, at jeg har overvejet sådan helt at stoppe. Hvor høj er du? Det er lidt pinligt, men jeg er 1,46. Hvordan kan du synes være så god til gym? Jeg tror bare, jeg har øvet mig rigtig meget, og mange tak, fordi jeg synes, jeg er god. Vil du gerne blive verdensmester i gymnastik? Det er lidt svært at sige. Jeg har jo også en lille drøm om at arbejde på McDonald's. Men det kunne jo være fedt. Ja, det ved jeg ikke endnu, men jeg finder nok ud af det. Alle de spørgsmål, jeg har lige et par mere, men dem ved jeg simpelthen ikke lige, hvad jeg skal svare på til dem. Så ja, det var alt for den her video. Tak fordi I så med, og husk at like og subscribe. Hej hej!